Robotterne fra Universal adskiller sig fra andre industrirobotter ved, at de er meget mere fleksible. De er meget lettere at programmere. De kræver ingen afskærmning. Og dermed kan man arbejde meget tættere sammen med dem, således at maskinarbejderen kan bruge robotten egentlig som arbejdsmand. Jamen, jeg synes, at det har lettet min arbejdsgang med noget fysisk arbejde. Det er blevet fjernet derfra. Så det er noget anderledes med robotterne. Og det er godt. Før vi fik robotter fra Universal Robots, stod jeg 8 timer ved samme maskine hver dag og havde ikke andre opgaver ved siden af. Men robotterne har så gjort nu, at jeg kan være mere fleksibel og have andre arbejdsopgaver. Og så er det også lidt sjovere at gå på arbejde, fordi man lærer at programmere, og det gør det også lidt sjovere. Jamen, før vi fik robotter, der håndmalte vi en hel del, og det var sådan lidt anstrengende for arm og skulder, så det er en rimelig god ting, at vi får robotter ind. Det er en absolut den billigste måde, vi kunne automatisere vores produktion på. Alternativet det var at købe dyre CNC-maskiner med mange års tilbage betalingstid. Hvorimod i det her tilfælde der kunne vi løse opgaven med Universal Robots og dermed få en tilbagebetalingstid på vores investering på under et år. Jamen, den eneste måde, Biogia kan styrke sin konkurrenceevne på og bevare arbejdspladser i Danmark, det er ved at automatisere. Fordi maskiner, materialer, strøm, værktøjer osv. koster stort set det samme i hele verden. Hvorimod lønnen er til forskel. Så vi skal fokusere på at nedbringe løndelen ved at automatisere. Og i det her tilfælde er Universal Robots en rigtig god mulighed for at gøre det.